Artificial Brothers, og deres nummer, der hedder Psychedelic Friend. Juliane, hvis der var varmt før i sofaen, så er der endnu en gang blevet ganske varmt. Før havde vi 3 flotte fyre i sofaen. Nu har vi 2 styks flotte damer. Det må man sige. Velkommen til Mette Marie og Anna. Sådan. Hej. Og jeg siger lige, at I skal tale rigtig højt, fordi vi sidder herude på det åbne festivalplads på Vesterbro, så der er masser af musik og gang inde. Men I sidder jo i vores hipster-sofa af en meget bestemt grund, fordi at det er jo en meget stor dag for jer i dag. Hvad er det, I lige har lavet her for et par timer siden? Vi er blevet kirkeligt viet. Vi har ikke skrevet under på noget, men vi har fået en kirkelig velsignelse på, at vi har accepteret, at vi i fremtiden vil være indstillet på, at vi skal giftes. Ja. Og det har I fået gjort af en præst heroppe på Open Air-scenen. Hvad tid var det? 4:30? Ja, lidt over 4. Men jo, det var det. Og tillykke, må man vel godt sige. Selvom det hedder alt muligt fint og sådan noget, så er det jo meget kæmpe tillykke. Jamen, vi stod også lidt og snakkede om det var vores reception, det her. Men problemet er, at vi kender ikke nogen, så vi tænker bare, fuck, vi har en dårlig familie. Der er ikke nogen, der møder op. De synes ikke, entréen på 50 kroner var værd for at se jeres bryllup. Det var meget, meget kort sådan varsel for dem. Fordi at, vi blev spurgt om, vi kunne tænke os det her så sent, eller jeg så det så sent som i går. Og så tænkte vi, ja, hvorfor ikke? Jeg elsker Mette Marie, og vi har været sammen i over et år, og det handler ikke om, at vi skal giftes lige nu, men det var en fantastisk mulighed for at få lov til at prøve det i virkeligheden, uden at det var for real, sådan rigtigt. Og så alligevel, så er man lidt mere sådan, så har man sgu prøvet det en gang, uden at det var noget, at man skulle skilles igen og alt muligt bagefter. Så normalt, hvis man har prøvet mere end en gang. Det er en mega smart semi-bryllup. Sådan lidt vil jeg også have, hvor man lige... Men der er jo ikke nogen happening i, at fortryde uden at blive skilt. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Du må blive lidt mere... Der skal nok ikke nogen, der stille en scene til rådighed for mig. Ja. Nej. men altså, var det rørende? Hvordan var det at stå på en festival og blive gift? Det var cool. Det var det sgu. Det var noget andet. Det var anderledes. Det var sjovt, det var mærkeligt, det var ligesom det hele. Jeg vil også gerne prøve det i en kirke, men det var sgu, det er en til CV'et det her. Det er cool. Det er simpelthen, hvad skal man sige, den gode historie til de børnebørn en dag får. Ja. Altså, det var lidt ligesom, jeg ved ikke, verden den forsvandt, og det kun var Anna og mig og præsten, der stod deroppe. Jeg ved godt, det er sådan lidt klichéagtigt. Nej, det er så fint. Men det var det. Folk, der stod bagved, ensede jeg ikke. Jeg ensede ikke, at der var et kamera, der åbenbart stod ved siden af os og filmede os. Det eneste, jeg kiggede på, det var Anna, og stod og hørte på, hvad præsten han havde at sige. Og tog det alvorligt og tog det til mig. Ja. Og I skal også have et rigtigt bryllup. I tager et mere. Ja, det skal vi. Ja, når jeg har fået friet. Det er sådan, det er aftalen. Jeg skal fri. Aftale, det. Ja. Jeg er blevet friet til 4 gange og har sagt nej 4 gange. Ikke af Anna, men af andre. Og det kan godt være, det var til 4, ikke? Men stadig, jeg tager ikke nogen chancer. 4 gange, og nej, det er dårlig odds. Det er en dårlig statistik. Jeg vil ikke ture. Godt, det ikke er mig, der skal spørge. Altså, jeg vil sige, at jeg tror, der er en opfordring, der er blevet givet videre i live radio. Tak fordi I vil komme, og stort tillykke med jeres semi-bryllup.